Roskilde TV er taget til Boserup Skov. Vi skal på gå-meditation. Og til det har vi dig som guide, Susanne. Ja. Hvad er gå-meditation? Jamen, gå-meditation, det er, hvor jeg egentlig guider, at man går gennem skoven, og hvor vi ligesom har fokus på, på skridtene, på åndedrættet, og så den rytme, altså bevægelsen i kroppen, altså den rytme, der så opstår. At det kan ligesom skabe et meditativt flow, som så gør, at man ligesom kommer ind i sin egen rytme. Og så samtidig så er det jo også noget med at være i kontakt med naturen, sanserne. Så indimellem så er det også noget med, at vi stopper op og lytter til fuglene nu for eksempel. Mærker solen mod huden, og måske samtidig der er lidt vind, eller måske samtidig lidt regn. Så det er også det her med sådan virkelig at være i kontakt med ens sanser, at være i kontakt med naturen på den måde. Så det vil sige, det her med gå-meditation, jamen det er jeg som sagt guider. Og det er egentlig lidt ligesom sådan en, jeg guider lidt ligesom en gående afspænding. Ikke at det er en afspænding, men en gående nærværsøvelse. Så jeg guider ned fra fødderne, så op igennem benene, op igennem hele kroppen og armene og til toppen af hovedet. Så man kommer hele kroppen igennem og på den måde får skabt noget nærvær i kroppen. Og nu er det jo sådan en dejlig forårsdag, hvor der kan være skoleklasser, der kan være lidt larm og noget, ja. men er det, kræver det træning, ligesom det der med at fokusere på nærværet og lukke forstyrrende elementer ude? Ja, altså man kan sige, at man kommer lidt af sig selv ind i den her rytme, når man har fokus på, altså man fokuserer på ligesom på skridtene og åndedrættet. Det gør, at man ligesom har et fokus der. Og ja, som du siger, så kan der selvfølgelig opstå, at der er nogen, og der er også sådan nogen, der kommer, og når de går forbi, så siger de hej og sådan noget. Ikke? Og der har jeg det sådan, ja, men så siger jeg bare sådan lige kort hej. Og det er jo op til deltagerne selv, om de vil sige hej. Så på den måde, så går vi ikke rundt med skilte, at vi ikke må snakke og sådan noget. så det er egentlig sådan meget nede på jorden. Så i forhold til, at man kan holde fokus, det kan jo være det, der er i træningen. Så hvis man bliver forstyrret netop af, at der er andre mennesker, jamen så skal man egentlig bare holde endnu mere opmærksomhed på sig selv og på åndedrættet, på naturen, på skridtene og den rytme, der opstår. Og nu har vi jo lige parkeret bilen og været igennem sådan en travl trafik i Roskilde. Så hvordan er det, du starter, sådan så man ligesom kobler af det der hverdagstravlhed? Ja. Altså jeg starter altid med sådan en lille nærværsøvelse. Så det vil sige, at vi går sådan lige lidt ind i skoven, og så guider jeg sådan en lille nærværsøvelse. Det er så også egentlig sådan, at man lige mærker føddernes kontakt til jorden, og mærker åndedrættet og lander her i skoven. Sådan så man vender opmærksomheden indad og mærker sig selv og mærker naturen. Og så derefter, så begynder jeg så at guide, og så begynder vi at gå. Og så er der en lille pause undervejs, hvor det er op til en selv, om man vil snakke, fordi deltagerne går den mest stillhed, det er kun mig, der guider. Så på den måde, så holder vi fokus på, at der er stillhed, så man ikke går og småsnakker. Det er ikke sådan en, det er en hyggetur, men det er ikke en snakkehyggetur. Men handler det om at ligesom slå hjernen fra? Altså? Ja, det kan man sige, at det gør. Altså netop det her med, at fokus på åndedrættet, skridten og rytmen, det gør, at når man bliver guidet, og det er faktisk noget, det er tit for at tilbagemeldinger på, jamen de kan lige så vel selv gå en tur, men det er bare ikke det samme. Fordi det her med, at de bliver guidet, både i forhold til at mærke kroppen og mærke åndedrættet, men også til, at de ikke skal gå og tænke, om hvilken vej skal jeg nu gå, altså det gør, at de simpelthen bare kan være fuldt til stede lige der. Ja. Og nu kan vi høre spænden. Ja. ja. Så skal vi starte med nærværsøvelsen? Ja, det kan vi godt. Så hvis du sådan stiller dig på et jævnt stykke jord her. Midt i anemonerne, ja. Det er simpelthen så fantastisk dejligt. Så, og det er op til dig, om du vil åbne eller lukke øjnene. Så, hvad hvis man nu fokuserer på nogle anemoner og simpelthen prøver at... Det kan du også gøre. Ja. Så mærk føddernes kontakt til jorden.
Og lige tage et par dybe vejrtrækninger. Så synke ind i kroppen på indåndingen. Og ned i jorden på udåndingen. Så mærk dit åndedræt. Luften omkring næsebordene. Og bevægelserne i maven og brystkassen. Hvordan det ligesom udvider sig på indåndingen og trækker sig sammen på udåndingen. Så ligesom mærke, hvordan åndedrættet kan være et anker til nærvær i dig. Og så mærk nede fra fødderne og op igennem benene, hofterne og ballerne, linden, ryggen, underlivet, maven, brystet, mærk hænderne, op igennem armene, til skuldrene. Mærk hals og nakke, hovedbunden, ansigtet, og så mærk hele kroppen. Så du ligesom kan mærke dig selv, mærke din krop, mærke dit eget nærvær. Og så ligesom bevare kontakten til dig selv og til nærværet. Samtidig med, at du begynder sådan at sanse naturen omkring dig. Høre fuglene, spætten. Måske mærke solens lys stråler. Måske der er andre sanser, der ligesom bliver vækket hos dig. Så ligesom, så du bevarer en kontakt til dig selv, samtidig med, at du åbner op til naturen omkring dig. Ja. Og så tænker jeg, at vi skal begynde at gå. Ja. Så skal vi gå den her vej. Så vi begynder at gå, hvor du mærker fødens kontakt til underlaget, til jorden. Så virkelig mærke, hvordan foden lander i jorden. Og hvordan foden ligesom ruller hen over jorden. Og sætter af. Så synk ind i den kontakt med jorden. Så nu har du sådan ligesom mærket dine fødder mod jorden. Og så prøv at lægge mærke til at mærke den her bevægelse, der starter nede fra fødderne, kontakten til jorden. Så mærk, hvordan den ligesom forplanter sig op igennem anklerne, underbenene, knæene, lårene og hofterne. Så du mærker bevægelserne, hvordan skridtene forplanter sig til hofterne, til lænden, og op igennem ryggen. Og så måske ligesom mærke, at der er en lille rotation omkring rygsøjlen. Så der kan opstå sådan et lidt naturligt sving, uden at vi svinger aktivt med armene. Så opstår der et sving ud fra skridtene for det første, bevægelsen i hofterne.
Og så den her lille rotation omkring rygsøjlen. Så det her med, at vi hele tiden har et anker, en kontakt til skridtene, til jorden, til bevægelserne og åndedrættet. Det er det, der gør, at vi kan bevare nærværet, og der ligesom kommer ro på tankerne, og måske også, hvis man ellers har haft noget uro i kroppen. Igen, hvordan skridtene forplanter sig op til maven og til brystkassen. Og så skal den lige stoppe op et øjeblik. Og så stå og mærk dit åndedræt. Så mærk bevægelserne i brystkassen og maven. Mærk, hvordan åndedrættet kan være med til at skabe ro, kontakt. Og ligesom være et anker. Et anker til nærvær. Så hvis man sådan undervejs i går meditationen, kommer til at gå og tænke på alt muligt andet, så kan det være en god idé at holde fokus på åndedrættet. Så når man opdager det, så vender man opmærksomheden venligt tilbage til åndedrættet, til skridtene, bevægelserne i kroppen og dermed rytmen. Når vi så står her, så også sådan læg mærke til naturen omkring dig. Så er der nogen dufte? Er der nogle bestemte lyde, du bliver fanget af? Og hvad får du øje på? Hvad er det, dine øjne bliver fanget af? Måske du lige frem får at din smagssanser også kan blive vækket ud fra duftene, lydene. Så det med også at have fokus på sanserne, det er en direkte vej til at være til stede lige nu her. Ja, så lad os lige lande her. Her på træstammen, lige midt i naturen og lige midt i skoven. Så mærk igen føddens kontakt til jorden. Og så mærk dit åndedræt. Så du kan ligesom fokusere åndedrættet omkring næsebordene. Så mærk luften omkring næsebordene. Og så følger åndedrættet ind gennem næsebordene. Ned gennem svælget. Brystkassen. Maven. Og tilbage igen. Så følg den strøm ind og ud gennem næsen og ned gennem svælget, brystkassen og maven. Og du kan sidde med åbne eller lukkede øjne. Så kan du vælge enten at beholde fokus på åndedrættet alene, eller også ligesom at åbne op til at høre fuglene omkring dig.
dufte skoven. Og bruge din synssans. Man kunne også vælge at ligesom at røre ved planterne, være i kontakt med planterne. Og mærke, hvad går det? Så nu jeg sådan undervejs stiller spørgsmål, så er det mere for at vække deltagernes opmærksomhed. Og ikke fordi, at det sådan i nuet skal svare på det. Så prøv ligesom at mærke, hvad gør det at sidde lige her, lige nu? Med kontakt til åndedrættet, kontakt til jorden. Lytte til fuglene. Så mærk, hvad er det, der du kommer i kontakt med i dig? Hvad er det, der sker i dig? Så det er også en del af gåmeditationen. Det er sådan ligesom at være opmærksom på at udvide sin kropsbevidsthed, at øge sin kropsbevidsthed. Så man på den måde ligesom ved, hvad er det, der virker godt for en. Det er noget, man kan tage med sig videre i sin dag, på andre tidspunkter i sit liv. Så det her, når man virkelig har siddet og været i kontakt med sine sanser, med åndedrættet på den her måde, så er der også ligesom noget, der bliver lagret i kroppen. Og hvis man så står i en eller anden stresset situation i sin hverdag, så kan man sådan ved at genkalde sig den opmærksomhed, det nærvær lige nu, det minde, den erindring, der ligger sig i vores celler, så kan man faktisk skabe ro bare ved sådan at tænke på det, når ja, så er der et eller andet, kroppen husker, og på den måde kan skabe ro i nervesystemet. Susanne, nu er vi jo igennem det her på en halv time. Ja. Og jeg synes altså, at der er noget ved skovens ro, der sådan forplanter sig i en. Ja. Men normalt så tager det halvanden time. For ja. Og hvad handler det om? Jamen det handler jo så om, at jeg bruger, altså guider jeg hele den første halvdel af turen, der guider jeg kropsdel for kropsdel. Så man ligesom får fornemmelse af det her med at være i kontakt med hele kroppen. Ikke? Og så den anden halvdelen af hjemturen. Der handler det om at mere finde sin egen rytme, så jeg ikke guider lige så struktureret. Og så er det, at vi har nogle små sanseoplevelser undervejs, ligesom vi egentlig har haft. Så vi har egentlig haft det hele sådan mere eller mindre med, men hvor jeg normalt vil give flere lidt længere tid til hver kropsdel. At man fornemmer hver kropsdel mere, inden jeg bevæger mig videre, inden jeg guider videre til den næste kropsdel i den første halvdel af turen. Så halvanden time, det plejer gerne at være passende til og sådan ligesom at komme hele kroppen igennem og lande. Altså, fordi det er jo også meget det, man også gør med at gå. Det er jo også netop det her med, at man lander undervejs. Og man sådan vender opmærksomheden indad? Ja. At man vender opmærksomheden indad og er i kontakt med åndedrættet og sin væren, som jeg også har været inde på. Og på den måde, så er det jo også virkelig en øvelse i at være til stede i nuet. Eller ikke en øvelse, men altså, det er et nærvær at være til stede lige nu og her. Og det er det, som skoven og sanserne også hjælper det med, og skridtene og åndedrættet. Så der er flere komponenter, der ligesom er med til at gøre, at vi virkelig bare er til stede lige nu og her.
Så det er jo også en form, for man kan sige, det her med gåmeditation, det er jo egentlig en del af mindfulness, at en af komponenterne, eller en af metoderne, kan man sige, i mindfulness, ikke? Og det med at komme væk fra skærmene, yeah, der fylder det. Meget. Ja, ja, ja. Ja, for ligesom at få renset skærmen, både rent fysisk, men også rent mentalt. Ikke? Ja. Og træde ud af hverdagen, og så ind i et rum, hvor vi bare kan være sammen med naturen, ikke? Og kan være med os selv. Ja. Og man får jo lyst til at lægge sig ned i. Ja. I anemonerne og kigge op i trætoppen. Det er også helt fantastisk lige nu med alle de anemoner. Det er det virkelig. Det er det. Dejligt. Ja. Tak for turen. Ja, selv tak. Tak fordi I vil være med.